Så er det mandag, og jeg har fået et lille problem, fordi at jeg har opdaget, at jeg mangler noget. Prøv at se her. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, Ej, den kan vi suge det klar. Ups, 9. Men her mangler noget. Og det er lidt noget skidt, fordi jeg står lige og skal bruge sådan en, fordi ellers så kan jeg ikke skrive den 14. Nå, men så må jeg bare lave en nu. Det var jo sådan set ikke så svært. Nu er det så bare lidt træls ved det, at den skal også males, den der. Nu er det faktisk egentlig meningen, at jeg skulle bruge den i dag. Så må jeg se, om det bare lige når at tørre sådan lige lidt, så jeg kan bruge den. Hey, se, nu står der den 14. Ja! Yeah! Og hvorfor er det så lige så sjovt, at der skal stå den 14. Jo, det er nemlig fordi, at... Se her. Woods. Vi har nemlig krammermarkedet, og hvad der så ikke kan være plads til her på skiltet. Og veterantræf herude, den dato, som der står der. Og hvis I har mere interesse i det, så kig på den der hjemmeside der. Fordi at det plejer at være rigtig godt. Og det kan jeg så lige fortælle noget mere om, men nu må jeg hellere få det der skilt der ballet ud på plads, som er en blomsterkasse. Fordi jeg tror ikke, det var særlig længe inden det regner. Så håber jeg så på det der maling, der bliver hængende på det der firetal der, fordi at den er ikke helt tør. Haha, så nu er det alligevel, inden det begyndte at regne. Jeg havde lige glemt, at jeg ikke havde sådan fire der, det er jo lidt en skidt. Eller, jeg vidste egentlig godt, men jeg havde bare lige husket at glemme, at jeg skulle have den lavet sådan lidt på forhånd. Men nu er det i orden. Og så lige for at fortælle hurtigt om det der krammermarked og veterantræf, så er det jo så på lørdag, og så vidt jeg husker, så er det fra kl. 10 til kl. 15. Og det er rigtig fede ved det der marked, det er jo, at hvis nu man vil komme og sælge noget af sit skrammel, eller ting og sager, så er det helt gratis at have sådan en bitte stand på det der marked. Man skal bare lige ringe til nogen, og så lige sige, at jeg vil gerne lige komme. Og det er jo så derfor, jeg bæller den der hjemmeside adresse op på det der skilt der, fordi så nu hvis nogen af jer har lyst til at kigge med, så kan jeg lige prøv at hoppe ind og så lige kigge, hvem vi skal ringe til. I år ser det så ud til, at der ikke er nogen tilmelding til veteranbiler. Det er lidt overrasket over, det ikke er sådan, men det har de så valgt at lave om. Og nu hvis der er nogen, der tænker, om jeg kommer på det der marked der. Ja, det gør jeg. Men bare ikke ligesom jeg plejer, fordi at for første gang, mens jeg har haft det her marked herude i Trollhede, så ville jeg springe over og have en stand i år, fordi mest fordi jeg ikke har så mange ting, og mest også fordi jeg synes ikke rigtig har tid til det, fordi at det tager sådan cirka en halv dag, eller hvor meget det nu er, og så få pakket alle sine ting og sager sammen. Det plejer jeg at gøre om fredag, når jeg kommer hjem fra arbejde af. Og så skal man jo stå der på det her marked der sådan nogle timer, og så når man så kommer hjem, så er det så der, man kan nå at pakke det hele ud igen og få det stillet på plads, altså de der ting, som man forhåbentlig ikke har med hjem, hvilket jeg har prøvet nogle gange at have en del med hjem, desværre. Så derfor så har jeg valgt at hoppe over det i år, men jeg skal i hvert fald lige forbi og sparke nogle dæk, og så se om der måske kunne være nogen, der havde et eller andet interessant, man kunne købe til sin samling. Og nu må jeg vist hellere komme videre, fordi der er nogen, der står og kigger ind i køkkenvinduet. Så det er jo det for i dag.